Han vel derinde, der stod deroppe i bryllupstøj udentøj, så... Nå, jamen, så Vi skal bare lige sætte den rundt. Hvad? Du skal bare sætte den rundt, Jens. Ja, så sætter man den rundt, og så tager du lige et par panorama-view. Du skal ikke gøre noget, du skal bare sætte den rundt. Også sætte den rundt sådan her. Ikke tryk på den, bare sætte den rundt. Drejer den lidt, når I har den, og så sender I den bare rundt. Kan du se det selv, Jens? Gå bare videre med, du må ikke trykke på noget. Mål, du skal bare tage den, som den er der for finde. Du må ikke trykke på noget. Så kommer hun hen til Helle, så trykker Og jeg trykker, og jeg siger... Yes, mate! Gå her til... Mål! Jeg kan fandme resten af godt nok. Hvor du skal ikke holde ved fingrene. Hvad? Du skal ikke holde ved fingrene. Ej, lad være med at smide dine fingre herover. Hvad helvede er det for noget? Fokus, fokus. Så Annette, og du tager lige view. Du skal ikke holde ved fingrene. Du må ikke røre knapperne.